Yes. Oh my god. Beautiful tits. Jeg hedder Natasha Sofia, og jeg er 24 år gammel. Hvis jeg skulle introducere mig selv til folk, jeg ikke havde mødt før, så ville jeg nok sige, at jeg var veganer, jeg var feminist og content creator. Jeg hedder Sasha, jeg er 25 år gammel, og lige nu der studerer jeg online på SOSU grundforløbet. Emnet sex interesserer mig jo. Det stimulerer mig at skulle tage billeder. OnlyFans er en slags Instagram, hvor fansene, som det hedder, betaler et månedligt beløb for at følge mig. Det OnlyFans skema, som jeg ikke kan få nogen andre steder, det er meget kort. Penge. Fokuserer bare lige på the good stuff her. The money bank. The ATM. Ja, yeah, præcis. Hæveautomaten. Jeg er lidt privat i forhold til, hvor meget det er, jeg tjener, men jeg kan sige, det er i hvert fald topskat, jeg betaler. Privat har jeg ikke noget måde at dele det med folk, men det er kun fordi, jeg ved, at folk får ondt i røven over, at en, som kun har en gymnasial uddannelse, tjener mere end dem. Jeg har jo solgt, én video. Sådan. Mm, bedre end ting. Men jeg er stadig sådan, jeg føler, at jeg gør virkelig fucking meget. Altså, der sker bare en fucking skid. Det føles pisse uretfærdigt, når man føler i hvert fald, at man ligger det samme arbejde. Og man er veninder og så videre. Det der med hele tiden at kunne se, at den ene tjener meget mere end den anden. Det er da fucking irriterende og fucking svært. Hej igen. Hej. Hej, Natasha. Hej, Kirsten. Min drøm er at åbne et animal sanctuary, som er et fristed for dyr, så de ikke skal slagtes. Der skal de egentlig bare komme og leve resten af deres dage og have det rigtig, rigtig godt. Jeg regner med at nå mit mål om at få min gård inden for 5 år. Og det er, fordi jeg kun trækker 6.000 kroner ud til mig selv fra OnlyFans hver måned. Resten går direkte til gårdopsparing. Jeg er jo på vej til Plantorama i dag. Jeg skal ud og se på en krukke, jeg virkelig godt kunne tænke mig. Og så har jeg bare tænkt, hvordan fanden kan jeg lige få fat i den? Jeg vil prøve at tage et billede af den, og så vil jeg gerne sende det til en af mine fans fra OnlyFans. Jeg tænker, det er et forsøg værd. Altså, look at it. Isn't it beautiful? Og så venter vi bare. Vi ser, hvad han siger. Han skriver, det vil han gerne. Så, nu kan jeg gå og hente min potte, eller krukke. Nej. Så fik vi den, mus. Ja. Okay, hvad skal overskriften være? Trusser. Brugte trusser, eller? Ja, brugte trusser. Sådan der. Åh ja, fedt. Ja, det ser godt ud. Prisen er tydelig. Hvis vi skal tisse i dem. Jamen, det er så lige der extras. Ja, lige hvad tænker du der? Jeg tænker også et sted mellem sådan 30 og 50. Eller? Jamen, jeg tænkte måske også ja, sådan 45 eller 50 kroner. Ja. Jeg har haft 6 i dem, så det måske godt må koste enten 60 eller 70. Ja, det kan godt koste lidt mere, ja. Det er meget sjovt, at de bruger lige prøve at sidde og dufte til det. Altså, jeg synes ikke, det dufter underligt. Det er sådan sådan lidt sødt og sådan en lille smule syrligt. Altså bare sådan, det duften af skide. Kan lige akkurat være der. Sådan en chokolade til afsendelse. Altså ham der købte, jeg tænker ikke, jeg tænker egentlig ikke noget dårligt. Altså man kan sige, folk er lidt nogle freaks, men det er ligegyldigt, hvad det er, jeg laver, kan man sige. Så det er egentlig mere sådan en, jeg ser det bare lidt som om, jeg ikke skal ordne vasketøj. Så er der lige tjent 250 kroner der. Se, hvor flot den er. Er den ikke smuk? Jeg er så excited. Jeg synes, den er så flot. Den er bare så lækker. Jeg kan jo ikke vide, om jeg kommer til at fortryde nogle af de ting, jeg laver nu. Det kan jeg ikke vide. Altså, det har man jo ikke. Det kan man jo ikke. Det kan godt være, at jeg sidder om 10 år og tænker, hvad fuck havde jeg gang i? Altså. Tænker du aldrig over, om det ikke også kunne være skadeligt for dig? Jo, jeg tænker helt sikkert over, om det ikke kunne være skadeligt på længere sigt.